Mit navn er Janus. Jeg er Product Manager hos Debbie. Vi oplever helt ærligt en enorm begejstring fra brugerne, der får mulighed for at bruge Debbie. Vi får positive tilbagemeldinger på de procesoptimerende og tidsbesparende funktionaliteter. Vi får ros for det intuitive design, og vi bliver glade for at høre, hvor super nemt det er at lære at bruge Debbie. Alle er glade, og vi tænker, at vi er godt på vej til win-win. Og så kommer det snigende. Bekymringen. Bekymringen for, om Debbie kan ende som et endeløst IT-projekt. Jeg er så glad for at kunne sige, at den bekymring behøver man slet ikke af. Og det er vigtigt at få sagt tidligt i processen. Debbie er nemlig en software as a service løsning. Det betyder helt enkelt, at der ikke skal installeres noget på nogens server. Der skal ikke installeres noget på nogens PC, og der skal ikke vedligeholdes noget. Vi leverer alt via en standard internetbrowser, så det er meget nemt at komme i gang og tilgængeligt hele tiden. Ingenting skal installeres eller vedligeholdes af jeres IT-ressourcer. Debbie er en komplet softwareplatform med alle funktioner til rådighed for alle brugerne. Derfor, hold fokus på, hvad Debbie kan give jer af fordele i jeres hverdag. Det er ikke et IT-projekt.